Jamen Vingård, efter en rigtig god steam, må vi indkassere et nederlag til Avarta her på hjemmebane. Hvad er forskellen på i dag og så alle de andre kampe? Ja, det er jo, at i dag der spiller vi op mod et forhekset mål. Altså, der er lige nogen, der har talt, at vi rammer stængerne 4 eller 5 gange og har så tæt afslutning og inden for en mål, at vi skal selvfølgelig lave nogle flere mål. Men når det er sagt, så er det også klart, at når vi vælger at og mere eller mindre forære dem 2 mål kvæg to dødboldsituationer, det er i hvert fald ikke vejen til at gøre det nemmere for det, men det største problem, det var, at bolden den ikke, vi ikke ind i dag, fordi så havde vi rigelig mulighed til både at lave 3, 4, 5 mål. Tendenserne på dødbold for Middelfart har jo set gode ud i den her sæson, men alligevel så er der 2 indkasserede mål i dag på dødbold. Er du bekymret over for det? Nej, overhovedet ikke. Altså, man tager et løb, og der bliver scoret mål på dødbold. Af og til, så tager man et løb i feltet, og det scorer de på det frispark, og så laver man et dumt straffe. Og det sker også en gang imellem i fodbold, selvom jeg kunne godt kunne tænke mig, at de andre de var mere farlige, når man lavede dem, hvis man skal lave dem. Men sådan er det bare en gang imellem, og det er ikke noget, der bekymrer mig overhovedet. Altså, det kostede i dag, og det må vi videre fra. Spilmæssigt, hvordan ser du så på kampen der? Jamen altså, jeg synes faktisk, at vi spiller en rigtig, rigtig fin fodboldkamp. Altså, der har lige skældt drengene lidt ud for det første halve time af anden halvleg, hvor vi spiller lidt for åben, så de får nogle muligheder, som Ratsa er nødt til at gøre noget ved. Men den offensive del af spillet, hvor vi kræver så mange chancer, det kan jeg ikke andet være tilfreds med. Så må vi lige rette de andre små ting til. Tak for det.